Kildekritisk analyse af Socialdemokratiets valgplakat Stauning eller kaos. Stauning eller kaos er en valgplakat for Socialdemokratiet, som blev publiceret i forbindelse med folketingsvalget i 1935. Thorvald Stauning var formand for Socialdemokratiet fra 1910 og frem til sin død i 1942. Og som sådan blev han for første gang statsminister i 1924, frem til 1926, hvor Venstre overtog regeringsmagten. I 1929 fik Stauning og Socialdemokratiet regeringsmagten tilbage, men til forskel fra mindretalsregeringen i midten af 20'erne, var der fra 1929 tale om en flertalsregering sammen med det radikale Venstre. Denne regeringskonstellation viste sig stærk og stabil, og 30'erne blev senere omtalt som Socialdemokratiets årti. Økonomiske og sociale reformer skabte et stabilt og relativt fremgangsrigt Danmark, på trods af økonomisk og politisk uro i verden generelt. Det er i lyset heraf, man skal forstå budskabet Stauning eller kaos. Usikkerheden er i øvrigt understreget ved den nærmest skælvende usikker typografi, som kaos er skrevet med. Budskabet er sort-hvidt. Det er enten eller, Stauning eller kaos. En indirekte antydning af borgernes ansvar for at træffe det rigtige valg. Budskabet understreges af de sort-hvide farver, der tydeligt illustrerer kontrasterne. Plakatens motiv er et portrætfoto af Thorvald Stauning, der med myndighed og autoritet skuer mod det, der for beskueren er venstre, mens blikfanget er det ikoniske fuldskæg, der helt tilbage fra den antikke kunst anvendtes som symbol for erfaringen og klogskaben af været gennem et liv. Igen er dette med til at understrege den stabilitet og troværdighed, der medfølger en stemme på Stauning og hans parti Socialdemokratiet. Stauning bliver på denne plakat personificering af den socialdemokratiske ånd. Han er Socialdemokratiet. Selve portrættet rummer en beretning om Staunings udseende, som kan man sige tilfældigvis stemmer godt overens med den måde Socialdemokratiet ønskede at fremstille sig selv på i 1930'erne. Fra andre fotos af Stauning fremgår det, at det på plakaten anvendte portræt er et troværdigt udtryk for hans reelle udseende. Imidlertid er det mere interessant at spørge til kildens iscenesættelse af personen. Posituren, farverne, lysindfaldet og typografien giver kilden et helt særligt værdi som levn om Socialdemokratiets valgtaktik ved valget i 1935. Kilden vidner om, hvordan Socialdemokratiet i samtiden anvendte Stauning som personificering af partiet og dermed om hans enorme betydning for partiet. Han var sit partis ubestridte, beundrede og respekterede leder. Valgplakaten Stauning eller kaos er et produkt af den professionaliserede og moderniserede politiske kommunikation Socialdemokratiet med Stauning og partisekretæren Hans Hedtoft mobiliseret i 30'erne. Inspirationen blev hentet fra det tyske socialdemokrati SPD, og der blev anvendt plakater, film, teater og musik i udbredelsen af de politiske budskaber. Valgplakaten som medie når bredt ud til befolkningen kvad sin synlighed på gader og stræder. Samtidig er der stor konkurrence i gadebilledet om opmærksomheden, så en virkningsfuld valgplakat skal have et tydeligt og fængende blikfang og budskab, hvilket al den foregående argumentation understreger. Ved valget opnåede Socialdemokratiet 45% af stemmerne, og Stauning endte med at være den længst siddende statsminister i Danmark til dato.